Filippa, kig lige på mig. Hvor går det? Godt. Hvor er du henne? Sverige. Hvad er du lige nu? Jeg er ret højt oppe. Prøv at kigge ned. Så prøv at kigge op. Hvordan kommer vi ned? Ja, hvordan kommer vi ned? Hvad så, er du bange, eller er du spændt? Jeg er lidt nervøs. Lidt nervøs. Er du nervøs, Mille? Ja, mega. Ja, kig, Filippa. Skal jeg til at smile? Prøv lige at se en smuk udsigt. Det er svært at smile. Er det det? Mille. Nå, så skal vi snart hoppe ud. Er I klar til at hoppe? Nej. Hvordan tror jeg ellers, vi kommer af? Det ved vi ikke. Nej, vi skal ikke hoppe, skal. Vi skal glide af om lidt. Det skal jeg faktisk lige om lidt, så nu... Og så lige den sidste gang. Okay.